Hej og velkommen til Grenaa Gymnasium. Når vi ikke har online undervisning, så er det her, at vi tager vores HF. På HF der har vi vores 9 grundfag, som er dansk A, engelsk B og matematik på C. Vi har 3 naturfag, som er geografi, biologi og kemi på C-niveau. Så har vi også vores 3 kulturfag, samfundsfag C, religion C og historie på B. På første HF skal man vælge mellem 1 af vores 3 valgfag. Musik. Og billedkunst. Idræt. På anden HF skal man trække 2 C-fag op på B-niveau. Og så skal man vælge mellem erhvervsøkonomi og psykologi på C-niveau. I pausen sidder vi her i kantinen med de andre elever. Og så er det også her, vi holder fagets krig og byfester. Skål! Hvis du synes, at HF det lyder spændende, så kan du gå ind på vores hjemmeside og vide mere om alle uddannelserne. Eller gå ind på vores Instagram, Grenaa Gym.